alle sammen, og velkommen tilbage til min kanal, og velkommen til den her video. Det er faktisk mandag i dag, og det er faktisk ikke meningen, at jeg vil filme, men fordi jeg havde fri tidligt, da jeg havde fri sådan klokken halv et eller sådan noget. Fordi vi har fremlæggelse hele dagen, så jeg har siddet og hørt fremlæggelser hele fucking dagen. Men lad mig snakke meget om det, men i hvert fald skal jeg filme en ny video i dag. Det bliver simpelthen min garderobe, så derfor så står jeg op og har en lille smule grim baggrund, fordi at mit tøjstiv, det er altså ikke sådan mega organiseret. Hedder det organiseret? Jeg ved ikke, hvad det hedder. Noget i den stil der, og derfor er det sådan lidt. I dag der skal jeg vise jer nogle af mine yndlingsitems og mine alt muligt. Der kommer alt muligt, så glæder jeg til den her video. Jeg synes egentlig bare, at vi skal til at komme i gang. Det første, det er mit yndlingsitem. Det må nok blive denne her trøje fra H&M. Men det er denne her, og den er som sagt fra H&M. Den er sort. Det jeg godt kan lide ved den, der at du kan bruge den sådan til alle sådan festligheder. Du kan både bruge den, hvis du skal til fest, men du kan også bruge den bare en hverdag eller familiefødselsdag eller et eller andet. Det går rigtig, rigtig langt ned, som I kan se, går den helt herned. Så altså man skal have en trøje inden, og ja, til fest så tager jeg som regel altid en bodystocking indenunder, da jeg synes, det ser sådan lidt mere festligt ud. Men i hverdagen, der bruger jeg for det meste bare en sort langærmet trøje indenunder eller noget i den stil. Men jeg er mega glad for den, og jeg synes, den er mega lækker. Den har noget rigtig dejligt stof. Den er så til 34 år, den er fra H&M, som jeg har sagt før. Men den er jeg i hvert fald super glad for. Så har vi det næste, og det er sådan mit ældste item. Og den var faktisk sådan, jeg tænkte sådan, hvad fanden er mit ældste item? Men så kommer jeg i tanke om, at det faktisk er det her. Og det er lidt et sæt-agtigt. Det er en blazer, og så er der så en kjole indenunder. Jeg købte det i anledning af, at Mie, hun faktisk blev konfirmeret. Det gjorde hun for cirka 4 år siden, så det her det vil sige, at det faktisk er 4 år gammelt. Så det må nok være mit sådan ældste item. Det her, det er en kjole, den er bare sort. Og så er den sådan i 2 lag, hvis I sådan kan fornemme det. I kan ikke så godt se det. Den er også vildt grim. Den er fra M by M, og det er den extra small. Så har jeg den her blazer, som også er fra M by M. Det er sådan small, og den her, den var jeg faktisk lidt vild med. Men efter 4 år, så er den altså sådan lidt gulagtig. Den er ikke så hvid længere, den er lidt mere gul i det. Det må i hvert fald være mit sådan ældste item. Det næste, det er sådan mit mest sådan betydningsfulde item, og den var faktisk vildt svær, den her. Jeg tænkte virkelig meget over den, men så har jeg faktisk valgt at snyde lidt. Fordi jeg har valgt at sige, at det er mit Lala Berlin tørklæde. Jeg ved ikke, om man kan kalde det for et item. Men det er bare, jeg har ikke sådan noget tøj, som er mega betydningsfuldt for mig. Så kom jeg bare i tanke om, at mit Lala Berlin tørklæde betyder faktisk rigtig meget for mig. Og det gør det egentlig, fordi at jeg fik det af min farmor og farfar, som for det første betyder utrolig meget for mig. Og det fik jeg i julegave af dem, og jeg havde overhovedet ikke regnet med, altså jo, jeg havde snakket om det, at jeg synes, det var mega lækkert. Og selvfølgelig var der sådan tanddyrt og sådan noget, så jeg var næsten sikker på, at de ikke ville give mig det. Men så fik jeg det simpelthen alligevel, og jeg var bare sindssygt glad for det, og det betyder bare rigtig meget, når det sådan er fra dem. Jeg havde simpelthen ikke noget tøj, der sådan var mega betydningsfuldt, så det må også blive mit Lala Berlin tørklæde. Det håber jeg selvfølgelig er okay. Det næste, det er faktisk mit mest brugte item. Det må nok være min langærmede trøje fra Urban Outfitters. Og den her var brugt sindssygt meget. Jeg bruger den ikke særlig meget længere, men engang der brugte jeg den helt vildt meget. Altså, det var virkelig sindssygt. Men i hvert fald så er den bare lyserød, og så står det her på det ene bryst. Escape the Ordinary, og det står så også bagpå, sådan lidt større selvfølgelig. Det her det er en størrelse small, og det er egentlig sådan, altså det er faktisk med vilje, at vrangen den simpelthen er ud. Jeg ved heller ikke, om I kan se det, men vrangen den er ligesom vendt ud af på hele trøjen, og det er sådan ligesom meningen. Og jeg købte den her i London, og det var i sommerferien, og altså ja, lige siden jeg købte den, der har jeg været mega fan af den. Altså jeg elsker farven, jeg synes den er mega cool, men jeg bruger den ikke sådan sindssygt meget længere, men det må nok være mit sådan mest brugte item, fordi det er nok det, jeg har brugt allermest af det her, der sådan er bag ved mig, så ja. Den næste, det var så min mindst brugte item. Det er helt klart min trøje fra Weekday. Og det er simpelthen så ærgerligt, at jeg bruger den her så lidt, fordi den er så smuk. Altså den er virkelig flot. Den er bare sådan sort, så har den noget sådan lidt sjovt stof, sådan lidt noget netstof en slags. Og så er ærmerne det trompetærmer, hvilket jeg er mega fan af. Jeg elsker trompetærmer og trompetbukser og alt med trompet at gøre, fordi jeg synes det er mega cool. Men de har i hvert fald trompetærmer. Og umiddelbart så tænker jeg, oh my god, hvor ser den cool ud den her, så vender man den om. Det er også mega pæn, men jeg tror det er derfor, jeg ikke sådan får den brugt. Det er, at den har et kæmpe hul i ryggen. Den har også lidt et sjovt hul, det går ligesom ned i sådan en bue her. -agtigt, og så kan du så se det her af ryggen. Den er som sagt på Weekday, og det her er en størrelse small. Det næste, det er faktisk min yndlingstaske. Og det her kommer nok ikke som et mega chok for alle sammen. Det er selvfølgelig min Stella McCartney taske, som jeg er overlykkelig glad for. Den betyder alverdens for mig. Det kan faktisk også være noget, der var min yndlingsitem, men den er jeg sindssygt glad for, den her. Den vil jeg ikke miste for noget som helst. Jeg elsker den her taske, og den er bare skide dejlig.
Som sagt, så den fra Stella McCartney, og jeg er bare sindssygt glad for den, og jeg bruger den sindssygt meget. Jeg bruger den ikke sådan til skolebrug, altså sådan som skoletaske, der har jeg godt nok min anden, sådan en skoletaske. Men alt andet, så bruger jeg den faktisk. For den har en fantastisk størrelse, og den er bare nem og smart at have med rundt, og jeg er bare sindssygt glad for den her. Den her køber jeg faktisk også i London, og det er min yndlingstaske 100%. Det næste, det er faktisk mit nattøj. Og det var faktisk, jeg synes, det var lidt mærkeligt, at jeg skulle vise jer det, men det får I så at se. Min trøje, den vender sig med brangen ud af. Det er rigtig fedt. Det er egentlig bare en t-shirt, som er min fars, som jeg altid sover i. Jeg elsker min fars trøjer, og jeg synes, de er sindssygt lækre, fordi de sådan er ret for store til mig, og så er de bare sindssygt dejlige her på. Jeg ved faktisk ikke, hvor den er fra, der står noget her bagpå. Den er fra Becker Jørgensen eller noget i den stil. Men i hvert fald så er det i hvert fald bare min fars t-shirt, som jeg altid sover i, og jeg elsker dem, og han har alle mulige forskellige, og jeg tager dem altid af ham, og han bliver altid mega sur og alt muligt pang, så ja. Mine natbukser, det er dem her fra Tommy Hilfiger. De er bare gået lidt i stykker. Der er lidt huller rundt omkring. Der er et hul her, og et hul herover, og et hul ned i knæet og alt muligt. De er lidt gået i stykker. Jeg synes bare, de er sindssygt lækre og dejlige her på. De her, de er bare grå, og så går de bare sådan her ned. Så ja. Der er ikke så meget at sige om dem andet, end at de er mega lækre og mega dejlige at have på. Det næste, det er min yndlingstop, og der har jeg den her viser. Den ser sådan her ud, og den har bare den smukkeste røde farve. Altså jeg synes virkelig, den her røde farve, den er sindssygt flot, og så har den V-udgangen, hvilket jeg elsker. Jeg synes, V-udgangen er mega smukt. Men her så ser den bare sådan her ud, og så har den sådan nogle spaghetti-stopperbrosser heroppe, sådan over skulderen, der bliver den sådan lidt bredere, hvilket jeg rigtig godt kan lide, så den ikke bare falder ned, fordi den er sådan lidt luftig og tynd og sådan noget der i stoffet. Og så har den sådan en dobbeltlag, til at man ikke lige kan kigge igennem som det første. I hvert fald så elsker jeg den her. Den har en perfekt længde. Den er ikke sådan for lang, men heller ikke for kort. Og jeg er bare sindssygt glad for den her. Jeg købte den ind over Nelly. Den er fra mærket River Island. Og den er i størrelse 10. Jeg ved ikke lige, hvad det er. Jeg tror, det er extra small eller small eller noget af den stil. Men jeg er i hvert fald sindssygt glad for, at jeg købte den. Jeg købte den på udsalg engang, så jeg ved ikke, om de har den længere. Men jeg er i hvert fald sindssygt glad for den. Det næste, det er min yndlingsbukser, og den synes jeg faktisk var ret svær. Men jeg kom frem til, at det nok er mine advokatbukser, eller businessbukser, eller hvad man nu har lyst til at kalde dem. Jeg kalder dem selv advokatbukser. Men det er jo dem her, som også faktisk er på. De er sindssygt gamle, dem her. Men dem har jeg bare brugt altid. Men det står til 34, dem her, og de ser bare sådan her ud. De er faktisk blå med sådan en sort kant ned her i siden. Men de ligner egentlig bare, at de er sort. Så de er bare sindssygt lækre, dem her. De har bare et perfekt længde. Jeg har ikke så lange ben, så det er sådan lidt træls at finde nogle. Fordi jeg har mange gange kigget også ind i H&M. Dem her, de var godt nok, jeg tror faktisk, de kostede 350, hvilket jeg synes var sådan lidt dyrt for et par sådan H&M-bukser. Men jeg kiggede på en masse andre sådan advokatbukser inde i H&M, og de passer bare ikke med længden. De er så meget for lange til mig, hvilket er vildt irriterende. Men dem her, de passer altså helt perfekt med længden, og dem kan man bare bruge til alt. Så dem er jeg særlig glad for, det må nok være min sådan yndlingsbukser. Det næste, det er faktisk min yndlingskjole. Jeg er sådan en person, jeg går overhovedet ikke i kjole, så den var rigtig svær. Så derfor har jeg sådan valgt, at det her er min sådan yndlingsbuksedragt. Den her er også fra H&M. Det er i hvert fald en buksedragt, som også har V-udgang, hvilket jeg elsker, som sagt. Jeg synes, det er fucking fantastisk. Jeg har den her bikini-stropper, og så går den sådan ind. Ikke lige under brystet, men sådan lidt under brystet. Og så har den lommer, hvilket jeg elsker, i begge sider. Og så går den egentlig bare ned i sådan nogle kæmpe bukseben, hvilket jeg synes er mega fantastisk. Der har den så et lille sådan hul. Ikke noget, man kan se, når den kommer på. I hvert fald så er jeg vildt glad for den her. Og jeg elsker den, og jeg synes, den er mega fantastisk. Jeg var inde i H&M en dag, og så havde de bare mega meget udsalg. Og så havde de bare en tilbage, den her. Og den var på tilbud til 100 kroner, hvilket var pisse billigt. Dog var den også fucking lang i benene, men jeg har en mega sød farmor. Er en sygkvinde. Det hedder det ikke, jeg ved ikke, hvad det hedder. Jeg kunne ligesom flikke dem op for mig, hvilket var rigtig dejligt. Men i hvert fald så den her helt klart min yndlingsbuksedragt. Jeg elsker den, og jeg synes, den er mega fantastisk. Det næste, det er min yndlingshoodie. Det er helt klart min Nike hoodie. Bare sort. Den er mega fantastisk, og den er bare sindssygt dejlig til sådan at holde en varm og sådan noget der. Jeg har rettet den op i armene, og ellers så går den egentlig bare ned. Den er sindssygt lækker, blød og dejlig, den her. Men i hvert fald så var det faktisk alt for den her video. Så håber jeg, at du har lyttet videoen, og at I selvfølgelig ses i min næste. Hej hej!